Jeg hedder Rebecca, jeg er 26 år gammel, jeg har autisme og ADD, og jeg var rigtig bekymret for at flytte hjemmefra. Rebecca, vil du fortælle noget mere om de her bekymringer, du havde i forhold til at skulle flytte hjemmefra en dag? Min største bekymring i forhold til at flytte hjemmefra var faktisk det her med at skulle klare mig selv. Man kan sige, at jeg havde nogle egenskaber, der gjorde, at jeg havde lært de forskellige færdigheder, der krævede for at kunne klare sig selv. Jeg havde lært at vaske tøj, jeg havde lært at vaske op, jeg havde lært at stå for min egen økonomi. Og alligevel så var jeg nervøs eller bekymret for, om jeg så også ville kunne finde ud af det, når jeg nu en dag stod for mig selv og skulle flytte hjemmefra. Og så også fordi, at da jeg flyttede hjemmefra, der flyttede jeg ikke bare lige over på den anden side af vejen. Jeg flyttede til en helt anden ende af landet. Et sted, hvor jeg faktisk ikke kendte nogen som helst overhovedet. Så jeg ville 100% komme til at stå for mig selv og skulle klare alting selv. Jeg ville ikke have nogen, jeg bare lige kunne ringe til at sige, kommer du ikke lige over og hjælper mig med det her? Hvad gjorde du så for at forberede dig på at skulle flytte hjemmefra? Ærligt, så ved jeg det ikke. Altså, det var sådan en... Jeg gik og havde en hel masse kaostanker op i hovedet omkring alt det, der kunne komme til at foregå. Og jeg var sikker på, at det var det, der ville komme til at blive virkeligheden, når jeg først stod derude en dag. Og så, altså... Og det ville bare blive et kæmpe nederlag og alt muligt. Og da jeg så stod der var det slet ikke så slemt. Jeg forsøgte at finde en eller anden løsning på det. Hver gang der opstod en kaostanke, en katastrofetanke, så sige, jamen, hvis det her sker, hvad gør jeg så? Jeg har de her færdigheder. Det er jo ikke, fordi jeg står uden færdigheder og tænker, altså, at det er mega urealistisk. Og alligevel så blev det urealistisk op i mit hoved, fordi at jeg havde alle de katastrofetanker. Rebecca, hvad har du så sådan rent praktisk gjort for at få din hverdag til at fungere? Jeg har skabt mig noget rutine og noget hverdag. I lang tid kørte jeg med ugeskema, og fik hverdagen op at stå på den måde. Og så lige så stille, så fadede det der ugeskema ud, og så fortsatte rutinen egentlig. Med at stå op og komme i skole og få lavet lektier og komme i seng. Sørge for at få spist i løbet af dagen også. Og da det så blev til at jeg var færdig med uddannelsen, så var det sådan, stå op, komme på arbejde, få vasket tøj og gjort rent, og ikke alt sammen på én gang. Men lidt af gangen hen over ugen. Fik du hjælp af nogen til at lave de her skemaer, planlægning og struktur? Jeg fik hjælp af min mentor fra sygeplejeskolen til at starte ugeskemaet op og få struktureret det. Hjælp til, hvad det var, at der kunne være en god idé at skrive på. I starten der skrev vi også tidspunkter ind for, hvornår jeg skulle spise og drikke. Det var noget af det, der var udfordrende for mig. Og så lige så stille, så blev det de større opgaver, der blev skrevet på, og så sådan noget som at spise og drikke, det kom naturligt. Hvor er du så i dag? Er der stadigvæk nogle ting, du arbejder med i forhold til at få din hverdag til at fungere, eller tænker du egentlig, at der er kommet en god rutine op for dig? I dag, der synes jeg egentlig, der er kommet ret god rutine op at køre. Der er stadig nogle ting, jeg kæmper lidt med i forhold til oprydning og rengøringen. Men jeg synes egentlig overordnet set, at det går meget godt. Jeg kommer op, og jeg kommer på arbejde, og jeg kommer i seng til ordentlig tid, og jeg får klaret det meste i løbet af en uge. Har du et godt råd, du gerne vil give til et ungt menneske med autisme, som står og skal til at flytte hjemmefra og er super bekymret i forhold til, hvordan det skal gå? Jeg tror, den største hjælp for mig var faktisk at skrive alle katastrofetankerne ned. Sortere dem og sige, at det her er en realistisk katastrofetanke. Hvis det her problem opstår, er der så nogle af de... Altså hvis man både fik skrevet alle sine katastrofetanker ned, og alle sine færdigheder ned, og sige, okay, den her katastrofe, hvis den opstår, hvad har jeg så i mit
færdighedshylster, som jeg kan trække på for at løse den her katastrofe. Og så sige, jamen, jeg har den her færdighed, den passer til den katastrofe. Nå, men så kan jeg godt klare den katastrofe, så er der faktisk ikke noget farligt ved det alligevel.